Der er mange, der har spurgt, er du ikke nervøs, inden du skulle ind foran et publikum? Og der kan jeg sige, nej, det er ikke. Jeg har min selvovervurdering fuldstændig intakt. I samme åndedræt er der tit nogen, der har spurgt, jamen går det så aldrig galt? Og der kan jeg sige helt klart, jo, det gør. Og det kan være en perversitet ved mig, men jeg kan godt lide, at det går galt en gang imellem. Den dag, det aldrig går galt med, der begynder jeg at blive nervøs. For der er jeg begyndt at lære ting udenad, og det synes jeg er så forfærdeligt uinteressant. Tak skal I have. Jeg sad en aften på hotel sammen med en af mine kolleger. Vi har spillet i den samme by, men ikke ved samme koncert. Og så boede vi på samme hotel. Så sad vi sådan ligesom og evaluerede lidt om aftenen. Og han var sådan lidt i dårlig humør, synes jeg. Det kom så frem, der har ikke været så forfærdeligt mange publikummer. Og noget, altså mange, det er jo relativt, hvad der er mange. Men færre end til min koncert, det var det gik efter. Og det er ikke rart, og jeg gjorde, hvad jeg kunne, for at han ikke skulle tabe mod. Jeg sagde, ved du hvad, det gør ikke noget. Det er ikke nødvendigvis tegn på kvalitet, at der kommer mange mennesker. Man kan nævne mange eksempler på, hvor der kommer mange. Altså, jeg tænker da også på Smølferne og sådan, og der kom der mange mennesker til det. Så blev han lidt bitter over, at jeg nævnte Smølferne i forbindelse med. Og så sagde han, jamen du kan også sagtens, fordi du har det der hjemstavnsromantik, du kører med. Så det er der jo heller ikke nogen, der forhindrer dig i at have. Men han var født i Glostrup. Og så er det jo heller ikke nemt, men jeg må indrømme, ordet hjemstavnsromantik, det ramte mig lidt hårdt. For sådan og det sagde jeg til ham, sådan har jeg faktisk aldrig opfattet det, jeg laver som hjemstavnsromantik. Ja, så mente han, at jeg måske nok var den eneste. Så gik jeg hele min produktion kritisk igennem så i det omfang, jeg kunne huske den. Og jeg fandt kun én sang, hvor der er sådan lidt. Og der vil jeg da så... Der sidder måske nogen her, der er kommet for at høre hjemstavnsromantik, så den vil jeg begynde med. Og når den er færdig, så kan de nemlig godt gå. Så er der ikke mere af den skuffe. For det er sådan, jeg hører til dem, der ikke synes, at vi er væsentligt bedre end andre, bare fordi vi er født nord for Limfjorden. Ikke måleligt bedre, det synes jeg ikke. Og vi er anderledes, fordi vi har forskellige vilkår. Sådan er det jo med os alle sammen. Jeg kan da nævne sådan en ting som, hvis jeg har været sydpå i 14 dage og kommer hjem, når jeg nærmer mig lykken, så kan jeg da godt mærke, at så er der faktisk ting, jeg har oplevet ude, som jeg begynder at savne allerede. Hentehår for eksempel, det arbejder vi overhovedet ikke mere op ved os, fordi... Ikke fordi vi kunne godt trænge til, men det blæser for meget, vi kan ikke styre det. Det eneste forhold, vi har til hentehår, det er, når vi søndag eftermiddag, søndag kan være lang op ved os. Når kirken er lukket sidst på formiddagen, så er der ikke mere. Så som til vi går en tur ned på parkeringspladsen ved Nordsømuseet. Der kommer jo folk fra hele landet. Det kan være, der kommer en familie fra Randers. Og manden har lige inden han sætter sig ind i bilen, lige lagt sådan en op. Så står vi og ser, når han træder ud af bilen der. Det er jo noget billigt. Det er billigt sjov, synes jeg. Da det blæser vesten, så træeren bøves, så møser de aldrig rettende mere. Når flyvsøg og skiværk, det fyrer og ryger, så det knåser meltan og øvnen de sviger. Når hår og mali har fået sat, så det dækker, så møger det skalle, som det lader sig gøre. Det står øst og øverste mig lige med et, er 30 år ældre end mig var lige før. Så vil jeg vende hen, så hjem. Når folk er mør, de kigger på mig, så må man have stolt 1,5 million. Og når det siger til de også er vist på, at de kun fra dem var eneste kron.
Når dem jeg vil sælge til skal have kvitteringer, dem jeg vil købe skal have penge sot. Og når folk går i byen helt lort net, med bare 10 kroner og kommer hjem med de 8, så vær vender hen, så er hjem. Når måren skriger højt op over himlen, og havluften tager dem med i øverlag. Når naboen tager sig til luen og hilser, og spørger til min røne, der har været væk. Når de unge de minder, at sådan som det går nu, så kan kun gå frem, og for det kan blive værd. Og de gamle kan håbe, at alting var bedre, dengang folk var fatte og slæse for der, så vær vende hen, så hjem. Tak skal I have. Det var det. Så er der ikke... Nu sagde jeg før, at der er nogle forskel på os, fordi vi har forskellige vilkår. Det er jo rigtigt. Jeg kan nævne sådan en ting som... oppe ved os har vi jo ikke de motorveje, som man har andre steder. Vi har sådan nogle stumper, der står sådan lidt mærkeligt umotiveret rundt omkring. Jeg har da set folk fra Norge, når de kører ind på sådan så kan man sige, så bliver de sådan helt lette, og så træder de speederen i bund, og så må de skynde sig at bremse, fordi så holder op igen, så er der ikke mere. Og det var jo, vi byttede os jo i sin tid til et motorvejsnet mod, at vi ville gå med til, at der skulle laves en storbæltsforbindelse. Det var jo os, der sad med den afgørelse. Og der var lidt snak om det, fordi nu har vi jo ikke brug for nogen af delen, sådan set. Men det kom der så til ski-ting, vi lader så tage de motorveje. Og nu står de der stumper der, og det er jo... Man kan godt sige, at vi er bitre, ikke fordi, som sagt, vi har ikke noget at bruge dem til, men en handel er en handel, synes jeg, og det er ikke rigtigt. Så vi kører stadigvæk på, vi har sådan nogle veje med nogle meget lange kurver, og der, hvis det er en kurve, der drejer til højre, så ved jeg godt, så er det næsten ikke til at komme til at overhale, fordi der bliver med dårlig udsyn, og det er træls. Hvis man nu har købt sig en bil, der kan køre hurtigt, og der stod i brochuren, at det var forbundet med en vis køreglæde, så er det træls, hvis man kommer til at køre bagefter en af de der kør efter reglerne aktivister. Og dem har vi mange af oppe ved os. Jeg har faktisk tit spekuleret over, hvorfor der er så mange lige ved os. Og så var der en, der fortalte mig, det er fordi, de har hovedkvarter i Brønderslev. Det vidste jeg slet ikke. Men det er jo en landsomspændende organisation. Man kan kende dem ved, at de har alle sammen fået fjernet nogle fjeder i forsædet. Så de kan komme længere ned og sidde. Det er det fine, det er at komme helt ned, så man næsten ikke kan se over. Og så kører de ellers lige så stille der. Jeg kan huske en dag for et par år siden, jeg var ude at køre sammen med Christian Alvad, vi skulle spille i en sømandskirke nede i Hamburg. Og 50 kilometer før Hamburg, der kom vi til at køre bagefter en fra Brønderslev der. Vi kunne faktisk kun se hans hænder, der stak op. Det var da utroligt. Hvorfor tror jeg, han ligger og kører helt hernede? Så blev vi enige om, at han nok egentlig bare skulle køre fra Hjørring til Brønderslev. Men der skal han så på et tidspunkt dreje fra hovedvejen og ind. Og så har han formentlig synes, at han har lige rigelig fart på til at tage det sving. Og nu lå han så stadigvæk og prøve at finde et godt sted til at forvente. Men jeg har sådan... Nu opfatter jeg mig selv som meget velafbalanceret menneske, egentlig som tolerant næsten til det kærlige, vil jeg sige. Men det kan gå i stykker, når jeg ligger og kører bagefter en. Jeg kan blive så ophidset. Der er sikkert andre, der kender. Man kan blive sådan helt rød i hovedet, og det klæder de færreste alligevel. Og jeg har da taget mig selv i, og det er sådan noget, der bliver forskrækket over. Jeg har faktisk taget mig selv i at sidde og ønske ondt for ham foran. Og hele hans familie også, jo. Det er fuldstændig vanvittigt. Men det er en underlig form for ophidselse, fordi lige snart man er på den anden side, så er det væk. Man kan overhovedet ikke. Man kan slet ikke mærke det mere. Det eneste, man kan se kone og børn, de sidder og er lidt blege i et stykke tid. Sådan. Jeg havde min svigerinde med ude at køre en dag, min brors kone, som jeg ved, jeg har nævnt her før. Hun er en dejlig kvinde. Hun har jo stadigvæk det der meget kraftige, tunge underansigt, som jeg kan så sige, at
siden jeg var her sidst, der har det udviklet sig kolossalt. Nu er hun faktisk nødt til for at skabe en illusion om ligevægt, så må hun tupere hår i nakken. Men ellers er alt ved det gamle. Den der mørkeblå plisserede nederdel, som jeg synes smyger sig så smukt omkring hendes meget kraftige læge. Men hun var med ud at køre, og der er gået sådan lidt jordstråler i for hende. Hun har lige afbrudt en uddannelse, hvor hun var ved at uddanne sig til vakuumterapeut. Den har lige afbrudt til fordel for at uddanne som familievejleder. Så det kører egentlig meget godt for hende. Og der hun blev forskrækket over, jeg sad og hissede mig op over en, der kørte lige foran, og hun sagde, det er meget usundt for dig i din alder at sidde og blive så ophidset. Og det er sikkert rigtigt. Og så sagde hun, det er noget, hun har lært på det kurs, hun går på nu. Hun sagde, prøv om du kan skrive dig ud af det. Jeg skulle skrive ned, som hun sagde, mine tanker og følelser omkring det, og køre bagefter en fra Brønderslev. Og så skulle jeg se på det. Og det gjorde så, det var ubehagelig og stærk læsning, det må jeg sige. Og nu har jeg så sat lidt musik til. Det er fordi, jeg vil godt stå frem og være ved, hvordan det er. Og I skal forestille jer, vi er ikke ude at køre for at spare brændstof eller noget som helst. Vi er ude for at finde den skinbarlige køreglæde. Det er det handler om. Motoren summer, asfalten synger, foran med tyre i stor idiot. Toyota Corolla, vaske for nylig. Det blonk er blonkt, og det sort er sort. Hej, tyr forsigtigt. Hej, ser dybt i hans sæde, for det er en skal være løven, tyr hej med hat. Mig må tyre 90, men hej nøves med 70. Skønt vejr hverken vur eller glat. Der er varmt i bilen, der bliver fugtet på ry, og jeg kan mærke, at jeg er ved at blive sur. For jeg kan ikke komme forbi ham, idioten foran mig, og jeg garanterer bare ud for at tyre en tur. Kunne han bare punktere, eller hans motor kunne bræse sammen. Det kunne han have rigtig godt af, det træls svin. Kunne han bare tyre væk og lagde på taget i gruppen. Med Ulf i hjul i vejr og jeg skulle grine. Kunne han bare få noget uslet, eller hovedpine og hattig, tagpine og svamp og ondt i hans mave. Givet hans kone, hun ville skilles, og børnene ville snakke med ham, så jeg kunne blive ensom i resten af hans dag. Jeg vil ønske, at jeg er fuld og bliver tårer på lisen, og kommer i spjælt og går fallit. Når nu drejer herfra, og han bor nok i kvisten. Det var egentlig skønt, for så kan jeg sådan set bare til forbi. Motoren summer, asfalten synger, foran med tyre en anden idiot. Tak skal jeg have. Jeg havde faktisk en meget stærk oplevelse her for ikke så længe siden, jeg skulle spille for et ekstremt ung publikum. Og det er udmærket. Jeg kan så bedst lide, at for mig der er et godt publikum et på alle måder blandet publikum, aldersmæssigt og
pæne og grimme mellem hinanden og sådan noget. Men her skulle jeg spille for et lidt ensartet publikum. Det var helt ungt, og det var ene piger, det var sygeplejeelever. Og de har blå øjne alle sammen. Det var som sådan en mark med blå kornblomster. De var virkelig søde, og de lignede faktisk engle, som de sad der. Men det spændende var, at jeg kunne mærke på mig selv, at jeg sang meget bedre, end jeg nogensinde har gjort. Der var passager indimellem, der var så smuk, at jeg fik gåsehud op af armen. Jeg tænkte, det er mærkeligt, det her. Og jeg har meget mere luft at gøre med. Man har jo sådan set kun den lungekapacitet, man har, ikke? Men jeg har meget mere luft. Jeg kunne holde tonerne så langt. Og der gik sådan lidt Ivan Rebroff i en gang imellem. Og jeg tænkte, det er da egentlig mærkeligt. Hvorfor? Så gik jeg op for mig, det var fordi, de var så unge, så jeg gad ikke engang at holde maven inde. Og det giver lige det sidste. Men... Og jeg kan også mærke, at jeg optrådte sådan lidt onkelagtigt overfor dem. Sådan snakker en del om, og når man bliver voksen og sådan noget. Og så sluttede jeg på en måde. Jeg har aldrig sluttet en koncert på den måde før. Og jeg vil heller aldrig gøre det, men jeg hørte pludselig min mund sige, ja, og hvis nogen har noget at spørge om, så... Jeg fik faktisk et sjovt spørgsmål, forleden da jeg var inde i en forretning for at købe filtsåler. Og så står der en ældre mand derinde, han viser at være ungar kommer til 56. Og så spurgte han, om jeg aldrig har tænkt på at spille i udlandet. Og der må jeg sige, jo, det har jeg faktisk tænkt meget på. Min brors svoger, de inviterer en gang mellem ham og hans kone. Her på den liste over folk, han ringer til at invitere. Og det gør så, at jeg har en liste ved siden af telefonen med undskyldninger for ikke at komme. Og han er snedig, når jeg så siger, at det kan jeg desværre ikke. Så ved du hvad, så tager vi bare aften før. Det var ærgerligt, det kan jeg heller ikke. Jeg har så mange undskyldninger, han kan ikke køre mig ned. Jeg har virkelig... Fordi det er så hårdt at være gæst hen ved ham. Jeg tænker altid på, nu er jeg ret bibelkyndig. Jeg har boet på hotel i 26 år, og det giver jo altid lidt. Og det er især lignelserne, jeg synes, der interesserer mig. Det er gode, sådan lidt stramme, pædagogiske fortællinger, som man egentlig selv kan udlægge, som man vil, og det gør man jo så også. Jeg kan godt lide den der, om det store gæstebud. Jeg ved ham, der inviterer både venner og bekendte, og dem, han synes, han er nødt til. Og det er rigtig fest, altså mad udefra og sådan noget, og der kommer overhovedet ingen. Og det siger mig, at han er nok nogenlunde lige så kedelig som min brors svoger. Det er det samme, der kommer heller ikke nogen. Man kan simpelthen ikke holde det ud. Det er en ørkenvandring. Det begynder med, når man kommer hen, så er deres møbler for lave. Jeg ved sådan, at det er først, når man er kommet ned og sidde i dem, det går op for en, at man skulle egentlig have løsnet livremmen lidt, fordi man kan ikke rigtig få luft. Og det er sådan som om, at indvold og alting bliver skubbet lidt op, man sidder sådan. Og det står sådan op i halsen, og jeg har oplevet folk, som også smukke kvinder i øvrigt, som har siddet og haft opstød på grund af det der. Og der har jeg lagt mærke til, at der er en meget feminin måde at gøre det på. Det har jeg aldrig tænkt på. Det er sådan... Men det er så hårdt at sidde på den måde, og lysbilleder, det kan man altid få lov at se hen ved dem. Det er sådan nogle store karuseller, de viser, og bare sådan en ting som Jespers Hus Blomsterpark, der er 2 hele karuseller. Men det værste, og I ved, for at blive i den kirkelige terminologi, når folk går ned fra, at de har været til alters, og få alle synder forladt, og de er helt blank og fine, klar til at gå ud og lave nye, interessante synder, så når de er på vej ned der, så har de alle sammen et lille stykke af Jesu legeme siden heroppe. Man kan se det. De går sådan lidt diskret, sådan. Og det er jo fordi, man får for lidt blod til at skylle ned med simpelthen. Nu nævner jeg det, fordi det er lidt den samme fornemmelse, man sidder med, når man er hen ved min brors svoger. Men det er bare det. Det er marmorkage. Det får vi altid i store mængder derhen. Og marmorkage, det er jo en underlig kage, sådan set, fordi den har den egenskab, at når man fører den ind, lige snart den passerer fortænderen på vej ind i munden, så søger den op i ganen. Og man kan ikke gøre noget ved, der vil den op. Klask, siger, så er man helt kittet til med marmorkage deroppe, og folk sidder der. Og jeg vil ikke sætte jer ind i sådan en aften,
hvor vi sidder i de der stole, og så med marmorkage, og så skal vi sidde og se lysbilleder fra Jesper Sus Blomsterpark. Det gør man ikke frivilligt. Og det er uinteressant snak, man har siddet og lagt øre til det, fordi man kan ikke snakke om noget ordentligt, simpelthen. Jeg plejer altid, hvis det bliver for slemt, at kunne få gang i ved at sige et eller andet om EU, så er der altid nogen, der bliver hysterisk, og så kan det da tit komme til at handle om noget, synes jeg. Men det kan man jo ikke. Man kan jo ikke snakke politik med det der. Det lader sig ikke gøre. Så det bliver sådan nogle ligegyldigheder, vi sidder og siger. Jeg kan da huske, verden han underholdt os med en gang, hans svigerfar havde købt en cykel på en politiaktion. Jeg tog mig selv i at sidde der og sagde, nå, så som om det interesserer mig overhovedet. Han har kun givet 40 kroner for den, det var en dyrkop. Og vi snakker om, hvad den her koster, der var ny og sådan noget. Det er, jeg vil kalde det uliv. Det er så forfærdeligt. Det må man ikke gøre. Men jeg har også skrevet en sang om, fordi nu skal jeg siges. At hvis de vil blive sådan her, er så allerede derhjemme. Vi skulle have ringt og meldt afbud, at have os telefonbogen frem. Men du vil partout herhen, for du trænger sådan til at komme i by. Nu ser du og hænger, som om du er død. Vi skulle have ringt, og så vi var syge. De har været en bitte tur på Djursslag. Gud, alle de lysbilleder, vi har set. Vi har hørt alt om de her træls naboer. Ej, holdt kopperbryllup på kredit. Og de har sendt, jeg blev en student. Vi har set hans eksamensbevis. Og de skal have skjøtet, jeg tagrejer uk. De er fryst i stykker is. Og det trælseste der findes i verden, det er kaffe og marmorkage. Der bliver mere og mere vold i verden. Ja, det er vi blevet enige om. Det er på møghøvtid, der er nogen, der gør noget ved. Det er vi også blevet enige om. Det er træls og en kunne sove. Det er vi også blevet enige om. Man kan lede af i timer og kan ikke falde i søvn. Det er træls, er vi enige om. Men det trælseste der findes i verden, det er kaffe og marmorkage. Vi ser lige frem og søger sammen, og vi døver lidt med luft i vor mave. Ting, der står fuldstændig stille nu. Minutterne de er blevet til dag. Og nu skal vi høre om hans mor. Hun har fået nyt elektrisk komfyr. Han havde en bøs og havde skudt ham i hovedet. Nu kommer der mere kage på bordet. Og det trælses der findes i verden, det er kaffe og marmorkage. Det var helt ny den sidste der. Et af de spørgsmål, som man jo står overfor igen og igen, mange gange gennem alle årene, har været, bliver det aldrig træls? Og der synes jeg, der rejser sig et spørgsmål, som man må stille sig selv. I så fald er man så ikke selv uommet. Jeg vil lige lave et lille kort resumé, fordi jeg kan jo ikke stå her og gå ud fra, at alle dem, der er her, også var her sidste år. Der kan være nogen døde, og så er der kommet nogle andre et eller andet. Så derfor kan jeg ikke bare henvise til, hvad jeg sagde sidste gang.
Så et kort resumé. Nu kan jeg ikke snakke om marmorkage, uden lige at tage min sviginde op igen, min brors kone. Fordi hun arbejder også meget med dem. Hun gør på en anden måde. Hun bager meget store portioner ad gangen. For som hun siger, det er så dejligt, når der kommer nogen, så kan man lige tage en marmorkage op. Og det har hun da heller aldrig nogensinde forsømt at gøre, må jeg sige. Hun siger også tit sådan, når vi spiser og sådan noget. Ja, her i huset smider vi jo aldrig mad væk. Og der tænkte den på en dag, da hun sagde det. Jeg kom til at se på familien og tænkte, det burde de måske egentlig begynde at gøre. For de er godt nok fyldt godt ud, det kan jeg love jer. Der er ikke nogen problemer med rynker og sådan noget. De har en eller anden idé om, de spiser også, selv når de er mæt, så spiser de videre. Så spiser de op af hensyn til de sultne i Afrika. Hvad har de spist af hensyn til de sultne? Det er så og jeg synes jo, det er urimeligt, og i Afrika, de ved det jo ikke engang. Så det batter jo ikke en ski. Men resuméet går på, at ja, de blev gift. Stille og roligt. Det er ikke noget, vi taler meget om i familien, fordi de fik ret kort efter en søn. Og det var jo ikke noget, der var planlagt direkte. Altså, det var lidt uden for stod ikke i brochuren, men der mener jeg jo, når to mennesker beslutter sig for at blande deres gener til et barn, så vil jeg nok generelt efterlyse lidt mere selvkritik. Det synes jeg godt, man kunne. Man kunne godt ligesom se på hinanden og stille sig selv spørgsmålet, kan et eventuelt barn være tjent med en blanding af det her? Fordi det er jo trods alt børnene, der skal gå og døje med hele livet. Og jeg kan sige så meget, at det spørgsmål har min brors sviginde ikke stillet sig selv og hinanden. Og det er jo så, fordi det åbenbart kom lidt bag på. Men så, de fik så kun det ene barn i det mindste. Og han er så man egentlig en rar dreng, det er ikke på den måde, men han har jo fået sin mors meget tunge underansigt og sin fars manglende hals og pæreform. Og så er der det med enebørn. Der kan forældre nogle gange have svært ved at følge med, når de bliver større. Det er som om, de vil ligesom holde dem fast i en bestemt alder, eller sådan noget. I min brors og hans kones tilfælde, det var sådan omkring 5-6 års alderen, tror jeg. Der stod de ligesom af på flere punkter. Når de snakker til ham og om ham, det er som om, det er en meget lille dreng. Jeg kan huske, det er flere år siden, jeg var henne ved dem en dag. Det var bare til en kop kaffe og et stykke kage. Så der har han vel været 16 år, eller sådan noget, drengen. Og så kom jeg, så kunne jeg ikke lige se ham. Så siger han, knægten ikke hjemme. Jo, siger min svinde, det tror jeg, han er. Så banker hun lige på toiletdøren, så siger jeg, er du ude at lave pølser? Og det stødte mig, en dreng på 16 år, det synes jeg ikke, man kan. Men jeg sagde så ikke, jeg vil ikke blande mig i. Men senere, da vi sad inde ved bordet, der skulle komme en bil og hente drengen der, fordi han skulle med nogle unge mennesker et eller andet sted hen. Og da bilen kommer der, så stikker han lige hovedet ind i stuen for at sige farvel. Og det var noget hovedet, der kom ind, det må jeg nok sige. Og så siger min sviginde så vi alle sammen kunne høre, lad du mærke til, mor har lagt rene underbukser frem til dig. Og så gik han, så kunne jeg ikke holde min mund med. Så siger det er forkert af det der. En dreng på 16 år, han er egentlig meget blufærdig. Og så noget, det er meget privat, det kommer ind på det der med NV. Jeg vil ikke nævne det. Og også det med undertøj og sådan noget. Nå ja, sagde min sviginde, men det er jo sådan for, nu skal han jo ud og køre bil, og sige, hvad er det med sagen at gøre? Jamen det er sådan for, hvis de skulle køre galt. Der gik op for mig i al sin gro, hvad det var for et billede, hun havde inde i hovedet. Hun måtte jo se for sig, at han blev, det er makabert, at han bliver indlagt fuldstændig forslået og ødelagt, og læger og sygeplejersker kommer styrten hen ad gangen, og ser forskrækket på ham og siger, det var dog forfærdeligt, men sikkert nogle dejlige rene underbukser, han har på. Sådan tror jeg ikke, tingene fungerer. Men han er rejst hjemmefra, drengen, og det er jo naturligt nok. Det gav en ægteskabelig krise. Min sviginde røg ind i nogle meget dybe depressioner, vil jeg nok sige. Hun græd meget, og det klædte hende jo så dårligt. Det var så meget, hun måtte til psykolog, og som sagde til dem, at det er ikke unaturligt, når børnene rejser hjemmefra, at der kan opstå det der vakuum lige frem, tomrum,
der sker det, at, og i det her tilfælde var det jo sådan set alle børn på én gang, så sker der det, at forældrene mange gange bliver meget synlige for hinanden lige pludselig. Og det kan give depressioner, og det har det altså... Det gjorde det i det her tilfælde. Så han rådede dem til at finde en fælles interesse, en hobby, et eller andet, de kunne dyrke sammen for at ligesom fylde det tomrum ud af oplevelsen. Og det blev så musikken, det gik ud over. De har begge to arbejdet lidt med musik som børn og unge. Min svigerinde der har sunget i et menighedskor som stor pige. Hvis den der som ret stor pige, så vidt jeg er orienteret. Og min bror har så gået til klaverundervisning hele sin barndom, det husker jeg så tydeligt. Det var ligesom, der gik han i stå, da han lærte at spille Fyr Elise. Der kom han ikke længere. Den sagde han fast i. Til sidst så kunne han spille en lyn hurtigt. Og det blev den jo ikke bedre af. Men det var jo en Beethoven skrev, efter han var blevet døv, så vidt jeg forstod. Men så siger min bror en dag, ja, vi har jo dannet en duo. Og der blev jeg forskrækket. Jeg så sådan... Jeg så lige hurtigt Susie og Leo for mig, eller sådan noget. Men det var der så gudskelov mere over i retning af Lis og Per. Sådan stille og roligt. Repertoire, det var gammel Siver 413 ting. Især Rachel Rasteni repertoire, fordi det lå godt for min svenens stemme, sagde min bror. Og det er jo sjovt, nu kan jeg se, at vi er flere herinde fra dengang, da Siver 413 virkelig var en institution. Ingen søndag middag uden Siver 413. Jeg synes jo, vi fik jo altid søndag middag, der fik vi jo karbonader og grønne ærter. Eller tarteletter. Altid noget med grønne ærter i. Og det satte vi så til livs. Til tonerne af, jeg plukker fløjtsgræs og riddersporer. Og det er jo noget, det præger jo en mand der. For i mig med det er på et tidspunkt i ens liv, hvor man er så ung og helt hudløs og åben, og indtrykken, de sætter sig meget dybt. For halv års tid siden, og sådan noget, der kom jeg kørende sammen med Christian Alvad, han sagde, læste avis. Og så siger han, du er god, så har du set, Rachel Rasteni er død. Det kom bag på mig, for det tror jeg, hun har været længe. Men der gjorde jeg den underlige opdagelse, at i det, han sagde, Rachel Rasteni, der bølgede der ligefrem sådan en grøn ærtsmag op i munden på mig. Så kraftigt, som om jeg lige havde siddet og spist grøn ærter. Det var meget voldsomt. Og jeg sad længe sådan, jeg tænkte, det må holde op igen. Så sagde det Christian, prøv lige at stikke snuden herinde. Og så pustede jeg ham ind i ansigtet. Så sagde, nu skal du være helt ærlig, lugter jeg af grøn ærter? Og så sagde han lidt, så sagde han, ikke nogen jeg vil spise, sagde han. Så det har selvfølgelig bare været... Det har selvfølgelig bare været sådan noget psykosomatisk, som det hedder. Også det at høre de der gamle sange igen. Jeg har egentlig aldrig tænkt over det med sådan... Men den med fløjtsgræs og ridderspor, det er jo en smuk sang egentlig. Også de nære ting, det er jo en stærk sag. Og jo, men også sådan noget som urmagervisen der. Den er jeg det er der tit pointeret over for unge mennesker. Vi var der med på Norden dengang. Med den med urmageren, der lokker kvinderne ind i forretningen med sit klokkeværk. Og ikke nok med det, men også med sit dingelingelingeling. Og det er sådan, at unge mennesker, de tror, det er løgn, når de siger, det spiste vi mad til, da jeg var barn. Men en dag jeg kom hen til min bror, der kom min svende ud og lukkede op, så sagde han, det var godt, du kom, du skal lære mig at spille guitar. For hun havde guitaren med på scenen. Hun har købt en brugt guitar af en tidligere børneforsorgspædagog, der har haft den hængende på skrå på væggen i mange år. Og det var jo helt sjovt at se sådan en rigtig gammeldags forsorgsguitar igen, der med børneforsorgsstrop. Det er sådan en broderer en, der går helt herud, og så hænger der sådan 2 kvaster. Og hun kunne allerede spille We Shall Overcome, det kørte virkelig for hende. Så havde jeg en mærkelig oplevelse en dag, nogle få dage efter. Jeg ved ikke, om I kender det. Det er noget, der kommer til mig mere og mere efterhånden, som jeg bliver ældre. Jeg kan sådan stå pludselig og have en oplevelse, hvor jeg synes, virkeligheden sådan kommer ud af hak på en eller anden måde. Som om jeg kan næsten ikke rumme det.
Som om lyden til det, jeg ser, lyden passer ikke til det billede, jeg ser. I kender den følelse, man kan få, når man ser tv, og så er der sat en forkert tekst under. Sådan kan jeg godt få en gang imellem. Og der havde jeg sådan en underlig følelse, en dag jeg kom hen. Jeg skulle bare hen og sige et eller andet til min bror. Så kom min svigerinde ud og lukkede op. Hun var sådan... Ja, hun var sådan helt flamme op af halsen, og så plejede vi at gå lidt stille med hende. Så sagde nej, det var godt, du kom. Ved du hvad? Jeg har haft sådan et vrøvl med min G-streng hele dagen. Og nu jeg vidste godt, hvad hun mente, det ikke på den måde. Men lige i det øjeblik, hun sagde det, der fik jeg et billede, som jeg var ked af, ind i hovedet. Og det blev faktisk værre. Det blev faktisk værre, da vi kom ind, for hun sagde, ved du hvad, jeg kan ikke holde den ren. Men det jeg vil frem til er egentlig, at jeg kan huske i gamle dage, da vi alle sammen skulle have guitar der helt langt tilbage, der fik man jo med en guitar, fik man også en drøm. En drøm om at blive star eller et eller andet. Og det... Så vi er så nogen, der ikke helt har opgivet den drøm endnu. Min første guitar var brugt, men egentlig rigtig pæn. Jeg døv sådan i starten med forskidte til at stemme. Men jeg spilte hos Susanne og my darling Clementine. Og vi shall overkomme og blot slender gennem regn. Jeg optræd for familien, de var godt tilfreds. Det gav mig noget rutine, det var i 69. Så min far havde tødt at have vældig godt gehør. Der vidste jeg ville være noget mere end bare amatør. Først sang jeg som Pete Seeger, så lidt som Donovan. En del som Elvis Presley og noget som Manfred Mann. Jeg prøvede sammen med Jagger, men han var alt for vild. Så blæste jeg på det hele, og så sang jeg som Marcel. Men det løb jeg som Pete Seeger, lidt som Donovan. En del som Elvis Presley, og noget som Manfred Mann. Jeg kunne det hele, det løb næsten lige så godt som dem. Jeg var set i tvivl om det nu var min eneste. Og jeg kunne sætte mig selv på scenen, når jeg stod foran mit spejl. Jeg spillede op på mit kammer, så det klang i tag og tegl. Jeg kunne håbe og vrikke med røven, som de rigtige stjerner gjorde. Men jeg nåede kun at lære de ting, som folk så gerne ville høre i går. Jeg var så tæt ved, hver gang alting skyrte. Jeg sang lidt på et værtshus, der hed Det Røde Guld. Men der var aldrig nogen, der hørte, for folk var alt for fuld. Det var ingen dans på roser, nej nærmest tværtimod. Jeg spillede rundt i foreninger, men folk var lige glade. Jeg fik lavet kassettebåd til Danmarks Radio og en masse pressefoto, dem har jeg vist endnu. Til sidst solgte jeg gitaren, og min ungdom dag var gået. Nu har jeg fået arbejde på en rutebilstation. Og jeg kunne sætte mig selv på scenen, når jeg stod foran mit spejl. Jeg spillede op på mit kammer, så det klang i tag og tegl. Jeg kunne håbe og vrikke med røven, som de rigtige stjerner gjorde. Men jeg nåede kun at lære de ting, som folk så gerne ville høre i går. Jeg var så tæt ved, hver gang alting skøvte. Lige inden jeg gik ind her, der mødte jeg en far med en lille dreng ved hånden. Og han stillede mig det spørgsmål: kan det virkelig passe, at bare fordi I kan spille lidt guitar, så skal I behandles som grever og baroner og have både poser i sæk? Nu er det sådan, at der står i vores kontrakt, hvad der skal være på spillestedet i garderoben. Og det er en kendt sag, at listens længde er omvendt proportional med talentets størrelse. Det tror jeg ikke, der er nogen, der vil modsige i dag. Der findes folk, der er så talentfulde, at de er oppe på og skal have deres egen kaffe med i en termokan og en lille madpakke. Selv ligger jeg på en tør kop kaffe, som det hedder. Men der findes jo også folk i branchen, der er så småt kørende, at de skal have både cognac, de skal have frisk frugt, de skal have nye håndklæder, og man kan nævne
mange forskellige ting. Og der kan jeg da ikke lade være med at sige, når jeg sidder her med en kop kaffe. Jeg kan nogle gange føle, at jeg bliver behandlet som en ganske almindelig mand fra landet, der har lært at spille lidt guitar. Og det gør ondt. Altså, jeg ville forfærdeligt gerne, at der engang skulle blive en generation af børn, der aldrig nogensinde har hørt et voksen menneske sige, det kan vi lige så godt, for sådan går det nok alligevel. Det er det værste. Det må man ikke sige til børn. Altså, så hellere slå dem, det tager de ikke nær så meget skade af. Det andet, det må man ikke. Og det er jo lidt uhyggeligt at tænke på, at det er faktisk den holdning, hele vores politik bygger på nu. Det er sådan går nok alligevel. Men det har, altså, der er jo mange ting i samfundet, der bygger på det. Altså, tænk på sådan noget som mode. Jeg går op i mode, men jeg er ikke slave af. Det synes jeg ikke, man kan sige. Der er det jo sådan noget med at finde ud af, hvad vej det går, og så bare følge med, ikke? Jeg kan da huske, når jeg tænker tilbage på skoens udvikling i de år, jeg har sådan været bevidst om den slags ting. Det er jo helt fantastisk. Jeg var med dengang, vi havde sådan nogle brede dapper uden hæl. Kan jeg huske, vi skulle gå. Jeg ved ikke hvorfor. Vi gik sådan helt bagover. Og det har jo sat sit præg på vores måde at gå på i dag også, synes jeg. Os, der dyrker det, fordi vi får strakt vores sener bag på benen. Så i dag, der plasker vi afsted som sådan nogle vadefugle, når vi går. Så skulle skoen være smalle og spids, og så skulle de være høje og firkanter, jeg ved ikke hvad. Og det sidste inden for sko nu, jeg har lagt mærke til, det er de der helt unge piger, der går på sådan nogle høje såler. Det synes jeg er imponerende. Jeg synes, det er fantastisk. Helt tynde ben, og så sådan nogle høje såler. Når jeg møder sådan en, jeg lægger mig altid lige i slipstrømmen, for at se, hvordan de går jo så selvfølgeligt på dem, som om, og jeg går og får sådan en følelse i benene, ligesom når man har været ude i træsko i tøsne, og så kommer op på sådan nogle høje klodser og gå, ikke? Det har jo aldrig været særlig fikst. Men jeg så en dag, jeg kørte under tunnelen i Svanelund i Hjørring, der kom der gående sådan en helt ung pige på meget tynde ben, og så sådan nogle såler. Det var lidt nyt for hende nu, kunne man se. Hun gik ganske langsomt, så støttede hun sig lidt til muren også. Og så jeg rullede lige vinduet ned for at sige, tror ikke heller, du må komme op og køre? Nej, sagde hun, jeg skal lære det. Og sådan er jeg jo. Den her sang skrev jeg for mange år siden, da jeg brugte et par, der hed Åge og Ida. Og en gang, der lod jeg dem prøve at følge moden, bare for at se, hvad der skete. Åge, han er inde for at købe et par nye sko. Han har gået i dem fra sin konfirmation i mange år. Jeg tror ikke, hans mor var klar over, hvor sandt det var, da hun sagde, Åge, her har du sko i rigtig mange år. Han kunne ganske simpelthen ikke få has på dem. Men til sidst, så kunne de ikke mere, og nu er han så inde for at købe sådan et par mere up-to-date sko. Og dengang, der skulle de være meget space. Og han er kommet i kløren på sådan en rigtig skoekspedient. De kan holde sådan en sko, som om det er en meget fin årgangsvin. Og så tager de lige en vurdering af kunden, og hvis han ser ud til at være fra landet, så siger de, ja, her er en sko, vi sælger rigtig mange af. Fordi også ud fra landet, vi er så dumme, vi tror, det er tegn på kvalitet, så kører vi. Men Ida er også gået med på den seneste nye måde. Hun er i meget, meget kort skørt, det skulle man have dengang. Ekstremt kort skørt, og det skal så med, det var inden de der meget tynde piger blev opfundet. Det var faktisk længe før de tynde piger kom på banen. Og så det var jo en glad tid, kan man sige. Og der vil jeg da så også lige sige, det der meget tynde look, jeg synes ikke rigtigt, altså, jeg kender ingen mænd, der synes, det er dejligt. Ikke hvad jeg vil kalde mænd i hvert fald. Vi er faktisk nogle stykker, der går sammen om et krav om at få de småfede piger på banen igen. Det bliver for kedeligt. Men jeg har lavet den her som en tango. Så jeg siger, hvorfor det? Jamen, det er, fordi tango er en fantastisk musikform for det første, men nok mest fordi, der til tangoen for mig knytter sig en meget, meget stor oplevelse at have. Jeg er samtidig blevet interviewet til Damebladet. Og når jeg har sagt ja til det, så fordi jeg tror, det var en af de der sider, I ved, der er sådan nogle sider, hvor man dyrker talentløshed helt ud i sin aller yderste konsekvens, med sådan nogle poesibogsspørgsmål. I ved de der, hvad er din yndlingsret, og hvad er din yndlingsfarve, og sådan noget. Hvad er din favoritfilm, og sådan. Det er da klart, det vil man jo gerne svare på, og jeg vil nemlig så gerne frem til der,
at svare på, hvad er den største oplevelse, du har haft i hele dit liv? Og det kan jeg sætte dato på. Jeg har haft den store oplevelse, jeg har oplevet en kone, mor til en kæreste, som min bror havde engang for mange år siden. Stovt, sådan lidt hårdt på en begårdsmandsdatter type, sådan. Der var sådan lidt Inge Krog i Kristi Folkeparti over hende. Og jeg ved ikke, hende har jeg engang oplevet dans tango med en skolepedel med stift ben. Det er den største oplevelse, jeg har haft i hele mit liv. Jeg ved ikke, om I kan se det for et skråt igennem sanden, som om de var så vrede på hinanden, og så vrikkede de vredt med hovederne og sådan noget. Det var helt utroligt. Nu starter jeg med en lille forspil, så kan I prøve, om I kan genkalde jer, eller kan se det for jeres indre blik. Jeg kan se det meget tydeligt hver gang. De er pæne, og som de klæder godt. Så hun skal skosuge nu om dagen, så var de hen i forretningen. Og desto er I på sko, så spids og så lang og så sær og så lige sigtbar. Og min færd, de er noget bred og noget tyk, for der er det vi. Jeg går mest rundt i træsko, men det er tidens krav, som kræver ting, det skal være. Følg tidens krav, lige godt hvor tossigt de er. Hvem er mon der stiller tidens krav? Mon det er nogen med tjære. Tænk om mig tur og ski på tidens krav. Lav ting som det skal være. Jamen Ida kan man til at råbe. Hun mødte op i en kjole og var fuldstændig lårkort. Ja, hun er pæn, det er ikke for det. Hun er stor, som vi ser noget kraftige bøger. Og Idas lår, de er fuld af hår. Og noget blæ og vældig stor. Og det er helt galt i lårkort. Men det er tidens krav, som kræver ting, det skal være. Følg tidens krav, lige godt hvor tossigt de er. Hvem er mon der stiller tidens krav? Mon det er nogen med tjære. Tænk om mig tur og ski på tidens krav. Lav ting som det skal være. Så gik vi. Vi ville ud i by. Det var sommer og sol, og vi var med på noderne. Min sko, de klemte jo tossi ondt. Jeg prøvede at lade som en ting. Jeg vrælte os det som en gammel skruk. Det var rent forskrækkeligt, som det så. Som jeg har jord i min bøvser. Men det er tidens krav, som kræver ting, det skal være. Følg tidens krav, lige godt hvor tossigt de er. Hvem er mon der stiller tidens krav? Mon det er nogen med tjære. Tænk om mig tur og ski på tidens krav. Lav ting som det skal være. Vi satte os på et bænk ved væg. Ida gik hen for at type os i ispæ. Det var frygteligt som helåse ug. De lignede parcelhud, der slås om pladsen. Det klaske høvd for hver trin hun tog. Og det sagde jeg, at kunne sætte en god. Så vi tjør hjem i en taxa. Men det er tidens krav, som kræver ting, det skal være. Følg tidens krav, lige godt hvor tossigt de er. Hvem er mon der stiller tidens krav? Mon det er nogen med tjære. Tænk om mig tur og ski på tidens krav. Lav ting som det skal være. Jeg vil godt synge en, som jeg kom til at tænke på en aften. Jeg spillede på en højskole. En ungdomsskole, eller hvad det var. Og der har jeg åbenbart sorteret nogle unge mennesker. Fordi jeg har snakket om noget politik og sådan noget.
Og dem diskuterede jeg meget med bagefter. Det var faktisk ret sjovt. De var hårde med mig, især en af dem, han var meget hård. Han sagde, du må da indrømme, at jer, der var unge i 60'erne, I var dybt latterlige. Og der må jeg sige, han har selvfølgelig fat i noget af det rigtige. Det kommer vi ikke udenom. Og nu stod han der, ung og frisk, og han har fået lavet afrohår. Det klædte ham nu ikke rigtigt, altså, fordi han var så bleg, men så har han så til gengæld fået 8 ringe i det ene øre her, og så et søm igennem næsen, og så en lille ring igennem her, og så har han bukser på, hvor røven hang helt hernede. Og jeg sagde, det er jo sådan, at lige meget hvilken generation vi snakker om, set i bagspejlet, der er vi dybt latterlige. Det er der ikke noget at gøre ved. Og I vil også blive latterlige, og så kunne jeg ikke lade være med at sige, inden så længe. Det var småligt, og det er også kære, jeg kom til at sige. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, at det er pludselig, som om det er en trend, det bliver en god tone at gøre nar af os, der er unge i 60'erne. Der har de frem skrevet sarkastiske bøger om det. Det må vi jo så leve med, men jeg synes, det er vigtigt også at fremhæve, at der var faktisk gode ting. Der var rigtig gode ting, som jeg synes, man savner i dag. Bare sådan en ting som, man kan sige, det var jo en tid, der var præget af mange og skiftende parforhold. Det var virkelig noget, der kørte, altså. Så hvorfor det var sådan, det skiftede med så hurtig en frekvens, det ved jeg ikke. Det er der sikkert mange forklaringer på. Nogen mente, det var fordi vores forældre havde oplevet krigen og sådan noget. Men jeg ved det ikke. Jeg hælder mere til, at det har noget at gøre med den store dosis Giro 413, vi har fået. Og så alle de grønne ærter. Jeg tror, at vi gennem for eksempel Rachel Rastenis repertoire er kommet til at tro, at forelskelse er i familie med kærlighed. Og det er jo, i dag ved vi, det er noget frygteligt vrøvl. Hvis man skal sige forelskelse er i familie med noget, så må det jo være influenza. Altså, man kan få det flere gange, men det går altid over igen. Men det vidste man ikke dengang. Derfor var der så mange parforhold, og der var også mange, der gik fra hinanden. Og det er klart, at der var stor smerte forbundet med det også. Men der kom mange gode sange ud af. Det er det gode ved. For gode sange, de opstår ud af ulykkelig kærlighed. Der er aldrig skrevet rigtig gode sange ud fra lykkelig kærlighed. Jeg kender en. Ja. Richard Ragnvald har et par stykker, men ellers så kan jeg ikke lige komme på noget. Ellers så synes jeg nok, sangen over alle sange, det var en lørdag aften, den er skrevet ud fra dyb ulykkelig kærlighed. Den her hørte jeg på meget tidligt tidspunkt i min tilværelse, der gjorde dybt indtryk på mig. Den skrev Tom Paxton, og så har jeg oversat den. Og jeg synes egentlig for nu at markere, at når vi er en del herinde fra den tid og sådan, for at markere, at det vil vi godt stå ved, så jeg synes vi skulle prøve, om ikke andet sådan nynne omkvæd sammen. Jeg skal nok det sidste B-stykke, det skal jeg nok synge i originalversion. Det er det flest kender. Nu siger jeg så, fordi det synger jeg så på engelsk, og det, når jeg går fra dialekt over til engelsk, det er der, hvor I begynder pludselig at forstå, hvad det er. Så er det fordi, det er på engelsk. Vi har tjøst, vi har grint, vi har længtes alt for lidt, alt for lidt. Vi har råbt, vi har grædt, vi har skændtes alt for tit, alt for tit. Nu går du din vej uden ord til farvel. Der var mange ting vi aldrig fik så. Men tro mig, jeg har virkelig aldrig vil gøre det for træ. Det var det nok det sidste jeg kunne finde på. Nu forstår jeg hvorfor du går fra mig. Men det er for sent, alt for sent. Og nu forstår jeg
og mø af holdjordet, men for sent, alt for sent. Nu går du din vej uden ord til farvel. Der var mange ting vi aldrig fik så, men tro mig, jeg har virkelig aldrig vil gøre det for træ. Det var da nok det sidste jeg kunne finde på. Der er så tyst ved min seng, når jeg vågner uden det, uden det. Som en klang og musik, når det forstummer uden det, uden det. Are you going away with no words of farewell? Will there be not a trace left behind? Well, I could have loved you better. I didn't mean to be unkind. You know that was the last thing on my mind. Jeg synes for en ordens skyld, altså vi skal lige nynne det omkvæd sammen. Ellers er det ligesom at give op, og det synes jeg er helt forkert signal at sende. La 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 Tak skal I have. Niels Hausgaard holder pause, og så må du og jeg og publikum pænt vente til han er klar med anden del af sit show i morgen aften 21:35 her på DR1.